Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået spørgsmål fra Koko Jambo, der skriver: hvad er den vildeste scorereplik, og virker den? Spørgsmål. Jeg håber virkelig, virkelig, at jeg er. Selvfølgelig er det vildeste scorereplik noget, der virker, så du har svaret på det ene. Men jeg går ikke så tit i byen mere, men da jeg gjorde, der scorer jeg sindssygt mange af damer, og det gør jeg også stadigvæk, hvis jeg tager i byen og sådan noget. Men jeg vil mene, at selvfølgelig, hvis du bare dig selv, så kommer de allerede der, ikke? Og især hvis du også har udseende med dig og sådan noget, som jeg også har. Men ellers så skal du bare, jeg ved ikke, scorereplik på nogen måde, men altså hvis du bare går over og sådan siger til hende: hvad, skal du have en drink, så kan I hurtigt, kan du hurtigt få med hjem og sådan noget. Især hvis du bare bliver med at give dem drinks og sådan noget. Men hvis du ikke har nogen penge på dig, så skal du bare gå over og sige sådan, hvis du siger, at hun står her eller sådan noget, og så går over sådan, ja, hvad så? Skal du med hjem, eller sådan noget, ikke? Eller du kan bare sige, du skal bare virke sådan lidt, som om du ikke lige ved helt, hvad du vil sige, så du også sådan, kommer hun tit her, eller sådan noget, ikke? Og så starter du hurtigt en samtale der, og sådan noget, og så skal du selvfølgelig også gå de samme steder, som, du ligner en, der går, og sådan noget, og hvis du har tøjstil, eller sådan noget til det, fordi for eksempel, de her scoreplikker, dem bruger jeg tit, når jeg er nede på Den Glade Viking eller sådan noget, ikke? Og andre steder og sådan noget. Men altså ellers så, jeg tror nogle gange, så du behøver ikke engang gå sådan i byen på den måde. Du kan også bare ned på, jeg står tit ned på, ned på banegården og sådan noget, for det synes jeg også er ok. Og der kan jeg også godt finde på det og sådan noget. Men altså, det er ikke så tit, jeg kan bedst lige være herhjemme, men jeg håber, det også svarer på et spørgsmål. I kan lægge flere spørgsmål hernede, og du kan abonnere heroppe. Hej!